Da vi besluttede os for, at vi ville ansætte en voksenlærling, der begyndte vi at undersøge markedet for de muligheder, der var omkring voksenlærling. Og så fik vi selv fat i et par gode gutter og valgte naturligvis den person ud, vi troede allermest på. Og da vi så skulle videre i processen for at finde ud af, hvad det egentlig er af tilskud og hvad der er af muligheder inden for det område, tog vi fat i vores lokale jobcenter i Skanderborg. Og dagen efter, der mødte de op herude og var super velforberedt, gik igennem alle de muligheder, der er med tilskud, og hvordan vi kunne forholde os over for det. Og vi også bærer os igennem systemet, så vi ikke har noget bøvl med at få det gjort. Så man må egentlig sige, at de er super professionelle, og jeg kan egentlig kun anbefale andre virksomheder, hvis de har brug for voksenlærling eller andre jobs, de skal have besat, så tag fat i jobcenter. De er hammerprofessionelle og ved, hvad de har med at gøre. Så vi kan varmt anbefale dem til andre.